Hvorfor gik du over for rødt? Jeg tror, fordi alle de andre gjorde, så kan man godt føle sig lidt dum, når man død. Men det eneste, der stopper op, og alle de andre, de går, så tænker man, ja, jeg skal jo også hjem, og jeg er også sulten og sådan noget. Så det er godt, måske fordi alle andre gør det, tror jeg. Det gjorde jeg simpelthen, fordi der ikke kom nogen biler, og fordi min veninde, hun startede med at gå over for rødt, og så var jeg stået, så jeg gik efter. Hvorfor har du gået over for rødt? Jeg tror, jeg går over for rødt på gader, hvor jeg føler, der ikke kommer en bil alligevel. Så jeg tjekker, og så går jeg over for rødt. Jeg gider ikke vente. Jamen, så har det jo været enten sådan nogle små passager, hvor at man føler, at der ikke lige var nogen biler, der kører, så man kan måske godt lige nå at komme over på den anden side. Lige dernede, der er der et lyskryds, hvor der vitterligt er en bom på den anden side, så der er slet ikke en bil, der kan køre igennem. Hvorfor skal jeg så stå og vente? Den ultimative konsekvens ved at gå over for rødt som fodgænger, jamen, det er jo, at der kan ske en alvorlig trafikulykke, hvor man bliver kørt ned af en bil eller en cykel, og det kan jo skabe, altså det kan være nogle ret alvorlige skader, der sker. Udover det, så er der jo også nogle konsekvenser, at man er med til ligesom at erodere trafikkulturen med, at vi ligesom kan regne med hinanden, og med at altså, rødt lys betyder, at vi stopper, uanset om vi er i bil eller på cykel eller til fods. Hvis du går over for rødt som fodgænger, jamen, så kan du skabe nogle uforudsete situationer for andre trafikanter. Der kan være nogle biler, for eksempel, som er nødt til lige pludselig at lave en hård opbremsning, og så kommer der måske en bil bag ved den bil, som kører op i bilen foran. Du kan også have nogle cyklister, der er nødt til at lave nogle hårde opbremsninger, eller som kører ind i en fodgænger og måske selv falder af cyklen. Så på den måde, så er det ikke kun sig selv, men sit eget liv og lemmer, man sætter på fare, hvis man går over for rødt. Man kan potentielt også gøre skade på andre mennesker. Når man går over for rødt, så sætter man jo også andre trafikanter i fare. Er det noget, du tænker over, når du går over for rødt? Når man går over for rødt, så er det ikke noget, man tænker over lige der. Men jeg tænker andre tidspunkter også, specielt i sådan en by her som København, at det er jo ekstremt vigtigt at holde styr på det. Fordi at jeg har mange gange prøvet, hvor man har siddet sammen med en bag rattet, og så er der så nogen, der er gået over for det, og så bragt, hvad kan man sige, begge parter i fare. Er det noget, du har tænkt over? Ja, og det er derfor, jeg aldrig gør det faktisk. Det er jo en dårlig dag, den her. Det kan man nemt sige, men det er rigtigt. Er det noget, du har tænkt over, når du går over for rødt? Nej, nok ikke de gange, jeg har gjort det. Ja og nej. Altså sådan, jeg er sikker på, at der er nogen, der kommer til at gøre det, hvor der så kan komme en bil, der bliver nødt til at bremse. Men jeg føler mest, at jeg går over for rødt, hvis der alligevel ikke er nogen. Det tror jeg ikke, jeg gjorde, da de enkelte gange, jeg måske har gjort det. Så er det fordi, der ikke har været andre trafikanter. Men når jeg selv er trafikant, hvis jeg selv kører i bil eller på cykel, så synes jeg, det er farligt og irriterende, hvis folk de går ordentligt på. Der er klart nogle af de her situationer, som meget nemt kunne være endt i en ulykke. Der er også nogle af dem, som er, kan man sige, hvor vi kan se, at fodgængerne de kigger sig for først orienterer sig. Men der er nogle situationer her, som er rimelig farlige, og som sætter både ens eget liv på spil, men altså potentielt også kan skabe nogle ulykker for andre. Og så er det jo også det er jo interessant det her med, at nogle af dem fortæller, jamen der var også nogle andre, der gjorde det, og så gjorde jeg det også selv, ikke? Og det er også det, man skal tænke på, altså at man kan sætte gang i en lemmingeeffekt ved bare at gå over for rødt, og så kan det være, at der er nogen, der ser, at man går over for rødt, og så kommer de til at følge efter en, uden selv at kigge sig for, og går måske ikke lige så hurtigt som den, der går foran, og så lige pludselig så kan der altså ske en ulykke. Så det er det, der også er farligt ved det her.